Goddag og velkommen. Velkommen til Monkhuset. Så er jeg færdig. Jeg er færdig med at sætte de der fem videoer til upload. Hvis det er sådan actionkamera, det kan jeg jo godt lægge ned i en... kan jeg godt lægge ned i en skål chips. Men jeg tror ikke, det ligger så godt der. Men jeg er træt af det der med at... Med bare lave video der fra klokken 9-10 formiddag til 10-11 om aftenen, bare ude i en køre. Det er jeg så træt af nu. Men det er jo sådan, jeg har fået... Det er sådan, jeg har fået 16.000 videoer online til Monko TV. Næste med klokken er ved at være 2:30 nu. Jeg er glad for, at jeg, når det sådan bliver færdigt, når jeg får lagt mig og læst et par tegneserier og sådan noget, som jeg gør om lidt, så er jeg jo glad for, at jeg får ordnet de ting. Den her video er en del af min serie, jeg kigger på flyttekasser og forstue. Jeg vil lige lukke min altandør, fordi der er en, der spiller trompet tæt på. Jeg er træt af at høre på ham nu. Jeg er en, der har spillet trompet på timer der. Der øver sig på et eller andet trompet eller saxofon eller sådan noget. Men jeg tænker på den her juletræsfod. Den her er det en, der vil være i vejen. Den er også tung. Den er tung og stor. Den vil bare være i vejen alle steder, altid. Så jeg tænker på simpelthen, at vi smider noget. Vi slutter den dag af her med at køle den ud her. Fordi så skal den ikke stå her, helst ikke katten her. Hvis nu de her vælter eller andet der, så kan den jo falde ned på min vindueskarm og smadre ind i vinduet. Det her er låg til de her plastikkasser, min mor købt ude til mit pålæg derude i køkkenet. Den der lille plastikkasse skal vi også smide ud. Det er den der lille plastikkasse med dæmser. Jeg ved ikke, bare lad os lægge låget op her. Nej, det er låget til de her. Det er låget til de her kasser her. Der ligger lidt låg her, så lad os lægge den op her. Men lad mig gøre det så. Vi slutter simpelthen den her onsdag med at køle den her ud her. Og juletræsfoden. Gå ned i skralderum, så er jeg simpelthen væk på det. Jeg tror altså, hvis man køber et juletræ, så er der en juletræsfod på. Altså, hvis man juletid, man går ned og køber sådan et juletræ, så er der jo banket et eller andet jul, sådan lidt fod på. Så det er sådan set det. Jeg fik smidt de der droner, så lige kigge, hvad det er for noget papir, der ligger her. Der ligger noget papir ovenpå her. Men på lang sigt er det meningen, der kun skal være tøj her så. Det her teltting, nu er det jo også ved at falde ned her. De teltting, som jeg skal altså, jeg prøver så ikke at lige lægge der. De er også ved at mase. Der er jo gået huller i låget, for det her, det er jo tungt. Det her, der er jo 30 kilo op her, det kan det altså ikke holde til. Jeg skal også have nogle kasser, men nej, jeg skal have nogle nye de opbevaringsboks. Men jeg kan ikke bede min mor om at købe en masse af dem for over 1000 kroner, fordi jeg har ikke pengene. Nej, jeg skal købe alt det der skal nyt. Jeg skal have nogle nye kasser, helt nye kasser. Og så smide dem ud der, for låget er knækket og flækket på mange af dem her. De er jo 15 år gamle. Jeg ved ikke, hvor jeg har dem fra. Jeg tror, jeg har købt dem på Harald Nyborg eller sådan noget. De er jo gamle, og lågen er trykket og sådan noget. Jeg køber bare nogle nye, og de andre tre her er også gamle. Det er ikke lige sikkert, at de ryger ud. Men lad os nu bare få nogle sko på, og så få smidt den der åndssvage juletræsfod ud. Den har altså været vejen altid. Jeg har så en kasse julepynt her. Det her. Der er en kasse julepynt her. Den kunne jeg have lidt sjov med, og så er meget plads, vi har fået nu. Nej, den kasse julepynt kan jeg jo have lidt sjov med.
vel i slutningen af november, så kan jeg pynte mit hjem op. Det kan godt være, at det kamera falder på gulvet lidt lidt. Men du kan godt se, at jeg har fået lidt mere plads nu. Det er jo rigtig rart. Så jeg vil lige gå ned og få smidt det ud. Klokken er altså over 2:30. Klokken inden jeg bliver færdig med alt det her og afslutte og upload. Og jeg skal også uploade, så klokken er altså over 3. Så har der været video fra morgens aften igen. Ej, jeg tror klokken 9. Jeg gider ikke det der hver dag. Jeg mulighed til at have nogle dage, hvor jeg ikke gør det her. Og jeg kan ikke lave video fra klokken 9-10 om morgenen, jeg vågner til klokken 11 om aftenen. Det er bare ude i en kører det hele med ind og ude og kopiere kort og mapper og alt det. Nu vil jeg have nogle dage, hvor jeg bare ligger og læser tegneserier. Så fjernsyn, jeg ikke laver noget. Men jeg vil godt videre med det her. Jeg vil godt videre med mit projekt, med mit her, mit hjem, med at få mindre ting og ordne mine ting. Jeg kan ikke gøre det så meget lige nu, fordi jeg vil simpelthen løbe tør for penge. Jeg skal bruge måske 2.000 kroner til plastikkasser. Og jeg skal bruge 2.000 kroner til reoler. Jeg skal have 4 reoler. Jeg skal have en reol herude. Der kan være en reol her. Og jeg skal også have nogle kasser til, til de bøger og sådan noget. Det er jo slet ikke fast at kigge på de bøger nu. Alt det tøj her skal væk her, skal ompakkes nogle andre kasser, og skal de hen stå her. Altså få ompakket alt det tøj her. Og ompakket, eller bare kigge på det, skal have nogle nye kasser, så kunne du have en ordentlig stak, 2 rækker med plastikkasser. Kun med tøj. Og det tøj skal på lang sigt skal så ind her. Når jeg får smidt de to ud her, de to skal smides ud på 50 kilo hver. Og den her skal smides ud. Den her seng skal vendes, så den kan komme op på langs her. Det vil sige, at den her reol skal også tømmes igen. Den reol skal ind i stuen. Og så skal der 2 reoler her på sådan nogle på 70 cm, skal 2 reoler her. Og så her kan mit tøj ligge. Mit tøj kan ligge på en af reolerne, kan der ligge tøj. Og den anden reol må der altså ligge Anders Sandblad. Så en reol til tøj, en reol til Anders Sandblad. Det er så set, hvad der skal være på den her, det ved jeg ikke. Der kan også godt stå en reol her i hjørnet. Her, alligevel det hjørne her, bare kan stå en enkelt en. Godt stå en der. Og en reol bag døren, så faktisk så det hele det er tomt, så det kommer væk også. Så kun har en reol på 70 cm her. Hvor der kan stå bøger og sådan noget, også alle mulige ting. Det der toiletpapir, det kommer jo væk på et tidspunkt, når jeg får brugt det. Så kan det rullebord kan rulles ind under der eller sådan noget. Det behøver så ikke at stå her, det rullebord. Det jeg har fået af min mor. Men jeg vil egentlig gerne videre og kigge på dem. Det må jeg så gøre en anden dag. Jeg har jo hele weekenden også. Jeg skal pakke det ud, og der kommer altså også. Jeg har betalt 400 kroner til en 10 kilo kasse med sådan nogle små pocket krigshæfter for 70'erne. Kommer om nogle dage der. Men lad os bare gøre det. Lad os få smidt det ud der. Mens vi oplever, de er godt nok meget saltet, de her bliver godt nok tørstige. De er så vildt saltet, de her. De hedder også saltet skruer, tror jeg. De er så også mega saltet. De er så næsten for saltet. Hedder de salt? Ja, de hedder salt twisters. De er så også salt. De er næsten før, de er så for saltet.
tomme. De hedder også salt twisters. Men lad mig gå ned og smide det ud her.